Det er tid til TTN World Breaking News. Dansk talent var tæt på Premier League. Nu er han klubløs som 22-årig. Selvom det nu 22-årige danske målmand står uden kontrakt, drømmer han stadig stort. Som 16-årig blev Andreas Søndergaard sendt ud i den store verden. Rygsækken var fyldt med drømme og ambitioner. Og med god grund. Den ambitiøse engelske klub Wolverhampton havde fået fingrene i stortalentet fra OB, der var eftertragtet af mange. Talentet var der heller ingen tvivl om. I løbet af sine ungdomsår noterede Andreas Søndergaard sig for 21 ungdomslandskampe fra U16 til U19. Men ikke alle eventyrfortællinger ender lykkeligt, for her 6 år senere har drømmen om Premier League lidt et knæk. 22-årige Søndergaard befinder sig nu helt uden en klub og har igangsat en jagt for igen at finde en arbejdsgiver. En virkelighed, der virkede fjern få år tilbage. Andreas Søndergaard havde kæmpet sig op igennem systemet i Premier League-klubben, og i foråret 2021 befandt han sig på bænken mod Manchester United. Lige da jeg var fyldt 19 år, forlængede jeg min kontrakt med klubben, og jeg blev rykket op i førsteholdstruppen. Det var dengang, Nuno Espirito Santo var førsteholdstræner. Og ham havde jeg virkelig et godt forhold til. Også hans stab. De troede meget på mig, og jeg kunne mærke, at jeg avancerede i hierarkiet, men der går så 4 eller 5 måneder, og så stoppede han og hele trænerstaben i klubben. Det var også folk fra ledelsen, der smuttede, fortæller Andreas Søndergaard til TV2 Sport. Blev pludselig overflødig. Beslutningen om, at Nuno Espirito Santo ikke længere skulle være i klubben, fik konsekvenser for Andreas Søndergaard. Portugiseren tog hele sin stab med sig videre, og der blev skabt en stor rokade i klubben. Det nye trænerhold havde et andet syn på tingene, og de ville noget andet. Blandt andet mente de, at engelske spillere var fremtiden i klubben, derfor indgik jeg pludselig ikke i planerne længere. Så står man der, og man har stadigvæk 3 år tilbage af sin kontrakt. Det var noget, der ærgerede mig rigtig meget, for tingene kunne i princippet have set helt anderledes ud nu. Men det er sådan, vores verden er, og det kan gå hurtigt i fodbold. Den ene dag er man fremtiden, og det næste dag føler man sig næsten overflødig. Fortryder intet, men du skal ikke lyde som om, at Andreas Søndergaard er ærlig over, at han tog chancen. Slet ikke faktisk. For det kræver mod at drage ud og forfølge sin drøm som 16-årig, og Andreas Søndergaard er vendt hjem med en rygsæk fyldt med oplevelser og lærdom. Jeg fortryder intet. Absolut intet. Jeg er modnet både som spiller og menneske. Jeg føler mig privilegeret over, at have fået den mulighed at kunne komme ud i en ung alder. Det er jo klart, at når man står som 16-årig, så vil man ikke, hvad man går ind til. Men jeg har været sindssygt glad for de år, jeg har været i Wolves, og jeg har fået oplevelser for livet. Dem ville jeg ikke have været foruden. Uddybende forklarer Andreas Søndergaard også, at han har trænet og spillet med nogle af de bedste i verden. Det har givet ham rigtig meget. Selvom Andreas Søndergaard ikke er nået nogle officielle kampe for Wolverhamptons første hold, så spillede han et hav af ungdomskampe for klubben. I 2019 var han også med til at vinde U23-rækken i England, hvor der var modstandere som blandt andre Manchester United og Tottenham. Interesse fra flere klubber, og selvom Andreas Søndergaard nu, efter et ophold i Swansea i foråret, befinder sig uden en klub, er han fortsat optimistisk omkring, at det hele nok skal gå. Det er heldigvis ikke sådan, at der ikke er interesse for mig. Der har været klubber både herhjemme og i udlandet, der har vist interesse. Men det handler om at finde det rigtige, så jeg prøver også at forblive rolig, selvom min situation ikke er optimal. Jeg er stadig ung, så nu skal jeg finde en klub, hvor jeg kan få noget fast spilletid. Det er det, jeg har brug for lige nu. Derfor holder den unge keeper sig i gang og følger et nøje træningsprogram, der sikrer, at han holder sig i den bedste form. Selvfølgelig har det været lidt hårdt ikke at have en klub. Og det er ikke en hemmelighed, at det kan være svært at være i noget, hvor det hele er lidt uvist. Men jeg har hele tiden tænkt, at der nok skal være en mening med det hele i sidste ende. Lige nu tager jeg en dag ad gangen, og så prøver jeg at holde mig så skarp som overhovedet muligt. Drømmer stadig stort. Det er heller ikke sådan, at den unge keeper har mistet hverken sine drømme eller ambitioner. Faktisk tror Søndergaard stadig væk på, at det hele nok skal ende med noget stort. Det bliver han nødt til, jeg vil jo spille på højst muligt niveau. Helst i nogle af de største europæiske ligaer. Det har altid været min drøm. Det er det stadigvæk. Det er det, jeg har været all in på. Det er jeg klar til at ofre alt for. Og jeg tror stadig på det, for selvfølgelig skal der være nogle pump på vejen. Sådan er det for mig lige nu, men det er her,
at man skal være stærk og blive. Jeg er ikke ved at smide håndklædet i ringen. Slet ikke. Synes godt om. Del. Abonner. YouTube-kanal. TTN World. Og gå ikke glip af flere seneste nyheder. Tak fordi du så med. Have fun for watching Premier League 2023-2024 everyone.